Tak for det. Må jeg ikke først have lov til at sige tak til vores dirigenter, til Louise, til Jane, til Breben for et stykke veludført arbejde. Tak for det. Også tak til Jan E. og Hans Christian for musik og sang. Tak til jer. Ja, landsmødet er jo ved at slutte. Jeg synes jo, det har været et godt landsmøde. Vi har diskuteret, vi har sunget, vi har grint, vi har danset. Vi har haft det sjovt med hinanden. Men nu er det slut. Og om lidt er weekenden slut. Og så bliver det mandag igen. Og så skal vi stå op og gå på arbejde. Og vi skal slide vores arbejdstøj op. Vores politiske arbejdstøj op. I kampen for at nå det, der er Venstres mål. Som er at skabe et rigere, et friere og et rimeligere Danmark. Et rigere Danmark, fordi velstand er altså engang forudsætningen for, at vi kan have den velfærd, vi alle sætter så højt. Og selvom finanskrisen forhåbentlig er ved at slippe sit tag i os, så vil vores lille land fortsat være udfordret. Vi vågner op til en ny verden med et gældsat Europa, der har demografien imod os. Med landene rundt omkring i verden, der har appetit på den velstand, som vi tager for givet. Det er en kamp at fastholde rigdommen i Danmark. Og det er ikke ligegyldigt, om vi ligger i toppen eller i midten eller i bunden af de her lister over lande med velstand. For hvis vi glider ned ad de her lister, så er det jo fremtidens muligheder, vi taber. Så er det muligheden for at få ny moderne teknologi, mulighed for at få sublim sundhedsbehandling, mulighed for at give vores børn og unge den bedst mulige uddannelse, det bedst mulige afsæt til at gribe ud efter mulighederne og til at begå sig i konkurrencen med andre jævnaldrende rundt omkring i verden. Og derfor skal vi fokusere på, at Danmark bliver rigere, at velstanden stiger, at vi får væksten igen. Og det handler om arbejdspladser. Det handler om at sige, at noget er vigtigere end noget andet, og lige nu og her er det vigtigere at investere i arbejdspladser, end i at lade verdens største offentlige sektor vokse yderligere. For når man siger det, så har man også troværdigt muligheden for over tid at begynde at drive skatter og afgifter nedad, så det bliver mere lønsomt at drive virksomhed i Danmark. Så vi skal kæmpe for et rigere Danmark. Vi skal også kæmpe for et friere Danmark. Et Danmark, hvor vi sætter mennesker før systemet, sådan som vi har gjort det i sundhedsvæsenet, og sådan som vi også hørte vores kommunalfolk tale om her, hvor vi altså kombinerer vores ønske om, at bo i et velfærdssamfund, hvor der er tryghed og hvor der er tilbud til alle, men hvor der også er individuel frihed, ret til at vælge selv, ret til at tage ansvar. Et friere Danmark. Et friere Danmark er jo også et frit Danmark. Frit i den forstand, at man skal kunne gå frit rundt. Man skal kunne føle sig tryg i hverdagen. Man skal kunne gå i alle dele af byen, uden at være bekymret for vold, bandekriminalitet. Et frit Danmark, det er jo også et åbent Danmark. Et Danmark, hvor man gerne må komme, hvis man har noget at bidrage med. Jeg ønsker jo et Danmark, der skal være åben for dem, der kan og vil. Men som så til gengæld skal være hermetisk lukket for dem, der ikke vil. Dem, der ikke vil bidrage. Dem, der i virkeligheden ikke vil vores værdier. Det er et friere Danmark. Og et rimeligere Danmark, ja, det er jo blandt andet et Danmark, hvor vi ikke accepterer, at det for 330.000 danskere kun er forbundet med en mindre gevinst at gå på arbejde. Hvor 57.000 danskere går på arbejde hver måned og har mindre end 1.000 kroner ud af det. Hvor 14.000 danskere går på arbejde, selvom de faktisk vil tjene mere på at lade være. Det er ikke rimeligt. Det er derfor, vi har fremlagt i den her weekend vores tanker om en jobreform, hvor vi øger gevinsten ved at arbejde. Ved at lave et nyt, moderne kontanthjælpsloft, der sætter en grænse for, hvor meget man samlet set kan modtage i offentlige ydelser. Og investere
gevinsten krone for krone i at sætte skatten på de små indkomster ned, for det skal kunne betale sig at arbejde. Et rigere, et friere og et rimeligere Danmark, det er Venstres mål. Og når festtøjet er puttet i garderobeskabet, så er det på med arbejdstøjet og ud og knokle for at nå de mål. Og vi er klar i Venstre. Vi er klar til at kæmpe for det her i kommunerne med næsten 2.000 stærke kandidater, som vil kæmpe Venstres sag. Vi er klar i Europa med et stort hold af kompetente kandidater, med Ellen i spidsen, Danmarks dygtigste EU-spidskandidat. For vi er det europæiske parti. Vi ved godt, at der også er udfordringer i Europa. At der er for meget bureaukrati. At vi er udfordret med velfærdsturisme. Men vi ved også, at Danmark ikke kan uden Europa. Vi bliver aldrig en vindernation, hvis vi ligger i en tabernation. Der er 500.000 danske arbejdspladser, der står og falder med det indre marked. Og derfor skal vi præge den europæiske dagsorden. Det skal vi gøre i Europaparlamentet. Det skal vi også gøre herhjemme, hvor vi skal kæmpe forbeholdene væk over tid. Men hvor vi også som parti har det privilegium, at netop fordi vi er et europæisk parti, der ønsker at være så tæt på det europæiske hjertekammer som overhovedet muligt, så kan vi også høre, når der engang vil være en mislyd, en fejllyd, når det ikke banker helt i takt, når noget skal kritiseres. Og vi er klar i Folketinget. Vi er klar med et tilbud til regeringen om fortsat at tage ansvar. For det er sådan et parti Venstre er. Vi bliver ikke sure og triste og tvære, fordi vi skal aflevere nøglerne til ministerkontorerne. Der er ikke forskel på, hvad Venstre mener før og efter et valg, og derfor har vi taget ansvar. Derfor har vi været med i samtlige de aftaler, der er indgået på Christiansborg siden valget, som trækker Danmark i den rigtige retning, og vi har sagt nej, når det trak skævt. Og det vil vi fortsætte med. Om regeringen er klar, det kan jeg jo ikke vide med sikkerhed. Det får vi forhåbentlig svar på onsdag formiddag, når Ellen og Peter og jeg møder op i Finansministeriet for at starte finanslovsforhandlinger. For vi har et forslag med til regeringen. Det er jo et godt forslag. Det er et forslag, der i al enkelhed går ud på, at det vi allerede har aftalt, og som regeringen derfor også må synes er en god idé, det gennemfører vi. Noget før, end vi oprindeligt havde tænkt det. For når vi nu er enige om, at det for eksempel er en god idé for at få væksten igen, at virksomhederne får nogle længere kredittider, så er det da dumt, at de først skal have det i 2015. Det er jo nu, vi skal kæmpe for, at den berømte gode stemning, den breder sig og bider sig fast. Og pengene er der. Venstre er klar. På onsdag får vi forhåbentlig en klar besked på, om regeringen også er klar. Det er jo det signal, vi sender fra landsmødet her i dag. At Venstre er i arbejdstøjet, kommuner, i regioner, op mod Europaparlamentsvalget og på Christiansborg. Og så ved jeg selvfølgelig godt, at vores mulighed for at præge tingene ville være større, hvis vi havde alle borgmesterkæderne, indtog alle regionsformandskontorerne, alle sæderne i Europaparlamentet og alle ministerkontorerne. Men det kommer nok til at vente en stund. For vi ved også godt i Venstre, at selvom vi har været til et godt landsmøde, og stemningen har været god, og vi er enige om linjen, så er den jo ikke hjemme. Og derfor går vi ydmygt til tingene. Vi tager ikke noget for givet. Og det er jo præcis den ydmyghed, der er Venstres styrke. For når det går godt for Venstre i øjeblikket, så er det jo fordi, at vi interesserer os for de nære ting, som danskerne også interesserer sig for. Jeg snakkede meget i går om arbejdspladser. Jeg snakkede om den nære velfærd. Og det er jo det, der betyder noget. Selvfølgelig betyder det også noget, hvad åbningstider der er i det kommunale kulturhus, og hvad der står på hylderne i biblioteket. Selvfølgelig betyder det noget. Men det, der for alvor betyder noget, det er jo den nære velfærd. Det er, at man har noget at stå op til. Et arbejde. Det er, at man føler sig tryg ved, at ens børn har en lys fremtid.
at der er arbejdsmuligheder til dem efter endt uddannelse. Det, der betyder noget, og som betyder mere, jo ældre man bliver, det er jo fornemmelsen af, om man kan give en stafet videre på en måde, hvor dem, man giver den til, har en mulighed for at nå lidt længere, end man selv gjorde. Et rigere land, et bedre land, det er jo det, der betyder noget. Og derfor er det så vigtigt, at vi står vagt om den nære velfærd. Derfor er det så vigtigt, at vi kæmper imod et hvert tiltag til at gøre det dyrere at være dansker, men tværtimod kæmper for, at det skal være billigere at være dansker. For bliver det billigere at være dansker, så gemmer det jo også i sig større frihed, større råderum, større mulighed for at tage ansvar ude i den enkelte familie. Det er jo det, vi kærer os om. Og det er også det, danskerne kærer sig om. Og det er derfor, at vi er et parti for alle danskere. Vi sætter ikke kunstige skel op mellem privatansatte og offentlige ansatte, mellem lønmodtagere og selvstændige. Vi er danskernes parti, og vi tager deres parti. Og hvis vi bliver ved med det, og går til opgaven med ydmyghed og respekt, og med taknemmelighed over for den opbakning, vi nyder i øjeblikket, jamen så har vi også muligheder. Så har vi muligheder for at få et godt kommunevalg og forhåbentlig lidt flere borgmestre. Så har vi også en mulighed for at fastholde 3 mandater i Europaparlamentet, hvilket bliver en kamp i sig selv. Og så har vi også, når den dag kommer, en mulighed for at tage nøglerne tilbage. Vi har sådan en chance for at gribe ud efter fremtiden. Vi er jo fremtidens parti. Vi har også kunne se det her på landsmødet. Vi har Danmarks bedste politiske ungdomsorganisation, Venstres Ungdom. Og de er jo gode at have i ryggen. Og de er jo sig selv, og den opbakning, de nyder med medlemsfremgang, med større tilslutning blandt de unge til vores sag, et eksempel på, at vi har en mulighed for at gribe ud efter fremtiden. At det ikke behøver at være sådan, at de nøgler, der nu er lånt ud, de bliver liggende i den lomme, de er lagt i, men der faktisk er en mulighed for at tage dem tilbage. Kan I have en fortsat god weekend. Tak fordi I kom. Tak fordi I deltog. Kom godt hjem. Tak, tak.